Velkommen til denne præsentation af Dictus på Windows 8. Start aflytning. Vis startmenu. Vis nummer. Nummer 7. OK. Scroll til højre. Scroll 2 gange til højre. Luk vindue. Vis skrivebord. Kraftig regn giver fortsat store oversvømmelser i Centraleuropa. Ny linje. I den tyske grænseby Passau stiger vandstanden fortsat og forventes at nå rekord i dag. Det skriver de tyske aviser. Ny linje. Ved middagstid forventer vi et historisk højdepunkt på 12,5 meter, siger en talsmand fra kriseberedskabet i den tyske by. Sidst vandet stod 12 meter over normalen, var ifølge avisen i 1801. Fortryd. Var ifølge avisen i 1501. Ny linje. Vandstanden forventes ikke at falde før en gang i weekenden. Ret foregående ord. Påsken. Et OK. Stop aflytning.